Vi forstår hinanden ikke. Well, I'm sitting on the train talking on my mobile phone. Yes, I'm sitting on the train talking on my mobile phone. Ja, goddag. Hvad? Jeg tror da ikke, at du hører til i min klasse. Gør du det? Hvad? Hvor skal du hen? Er det forkert klasse? Det er ikke min klasse. Nej, det er det ikke. Ja, så tror jeg, at vi er klar her, og velbekomme. Det er dejligt at se alle mine kursister her til morgen, og vi skal jo arbejde i dag med en gang til invasion i hovedsætninger. Godmorgen. Du kommer lidt for sent igen. Ja, det tror jeg. Tror du ikke, du har for travlt med din mobiltelefon? Og i Facebook? Ja. Twitter? Ja, men sæt ned, og så må vi se, hvordan det går med dig med invasion i dag. Så godmorgen. Og ja, kom ind. Men jeg holder alle mulige ting i Norden, og så det er derfor, jeg ikke kommer her. Og så jeg hedder at stå op så til. Men jeg er nødt til at sige... Jeg er nødt til at sige, at det er på grund af mit barn, fordi han skal i børnehave i Bogestuen. Jeg skulle tage tog og bus og... Ja, goddag, kære min her. What the? Jeg er Pauline. Okay, velkommen til. Tak. Må jeg sidde her? Ja, det vil jeg gerne, ja. Tak. Jo, værsgo. Måske du kunne præsentere dig selv for klassen her. Jeg skal først præsentere mig. Jeg hedder Paulina Petrov. Jeg kommer fra Bulgarien, og jeg elsker at snakke. Og så jeg var gift 5 gange på grund af det, fordi jeg snakker. Først i begyndelsen så er jeg så stille, og så bagefter, når de ser på mig og snakker, så bliver mænd træt af mig. Så lige pludselig er jeg blevet stille. Så jeg har 10 børn, så til sidst jeg kender kun 2 faktisk. Fordi det kan også ikke tåle min snak. Ja, når de begynder at snakke, når de begynder at forstå, hvor meget snak er, så lige pludselig går de for sin far. Det er rigtigt, du snakker for mig. Nej, Jo. jeg snakker ikke så meget. Jeg snakker ikke så meget. Jeg bare forklarer mit liv. Okay, vi sagde, at jeg skulle præsentere mig, og så til sidst du snakker for mig. Må jeg spise lidt? Er det kød? Hvor er kød her? Er det kød egentlig? Nej, der er slet... Spiser jeg ikke igen, Okay, men der er ikke nogen kød her. ikke spise af. Er det rigtigt? Så jeg gider ikke. Jeg gider heller ikke. Jeg kan ikke spise kun en stykke, og så bagefter kigger på dig, og der spiser jeg ikke. Ja. Ja.
Tak skal du have for præsentationen, og måske vi kan få det stille og roligt her. Jeg tror, at resten af klassen også skal præsentere sig. Og Gerda, vil du præsentere dig? Men du sidder og spiser pizza midt i klassen her. Jeg spiser pizza. Hvad tænker du på? La sua parata, che cosa vuoi? Vi lærer dansk. Pizza. Vi lærer dansk nu. Ma va, per favore. Lasciami mangiare. Jeg har slet ikke forstået. Det er sådan. Men her har vi en anden mand. Great class, man. What's up, yo? Scusami, Come on. Don't speak peace in Italia, man. Men Danmark. Jo. Det er jo meget interessant. Ja. Sidder du og spiser pizza og ryger i timen. Hvorfor ikke? Okay. Det er nye tider. Men jeg synes, det var dejligt at høre, men nu synes jeg, at vi skal lade Mr. Albin præsentere sig selv. Yeah, why not? Give us a beat, man. Yeah. Jeg hedder Albin Johnson, a.k.a. DJ Albin. Jeg bor ved siden af bakken. Har du hørt om bakken? Jeg kan ikke forklare det hele i gås, den seniore. Men prøv her, jeg bor alene. Ingen børn, ingen kon, ingen kærester, ingen job, you know. Så hvad vi gælder, jeg er fri og har masser af tid. Hvis du vil have mit hjerte er der for dig. Så hvad vi gælder, giv mig dit nummer, giv mig din adresse, giv mig alt du kan. Så hvad vi gælder, please don't say anything. Yeah. Hold da. Det er rigtig god aften. What's up, man? Okay, det var det. Tak. Det bliver mere og mere interessant. Og nu synes jeg, at vi skal hilse på vores kursist her, som har travlt med sin mobiltelefon. Hvad? Hallo? Vil du være venlig at præsentere dig selv? Ja, jeg hedder Arminas. Jeg har min Facebook-profil her. Hvad? Hvad hedder han? Armin. Ananas. Du forstår det ikke, man. Ma va quel paese, va. Ja, så kommer der. Ja. Godmorgen. Måske, at du kunne være venlig at skrive dit navn her på tavlen, Mr. Ananas. Ananas? Jeg har hørt Arminas. Arminas. Armin. Come on, man. Det skriver ikke sådan. Kan du forklare? Jeg kan slet ikke forstå det. Jeg kan ikke udtale Armin. Ananas. Ananas. Vise, hvordan det skriver. Ananas. Jo. Yeah, men jeg har andre måder, vi kan skrive på den der. Arm. In. Det var sejt. Arminas. Arminas, Ja, nu kan jeg forstå. Nu kan du forstå. Ja. Arminas. Velkommen, Arminas. Ja, kære klasse, det er nødvendigt for mig nu at gå ud og hente et krus kaffe. Take your time, man. Take your time. Okay, ja. Så vi ses. Vi ses. Yeah. Klassisk. I'm happy. Because I'm happy. Because I'm happy. Because I'm happy.
Because I'm happy. Hvad laver du? Nothing. Vi danser bare. Ja. Jamen, jeg må sige, at det har været vældig interessant i dag, og jeg synes, at vi skal slutte for i dag og sige tak til alle, og så går vi i kantinen og får en kop kaffe. Pas på barn. Goddag, chef. Goddag. Jeg vil gerne have some mad. Vil du gerne have mad? Så er du kommet det rigtige sted. Tak. Kan jeg have en smørgås? Smørbrød. Smørgås. Nej, brød. Okay. God. Tak. Jeg vil gerne have. Tager. Tak. Den der? Den der? Nej. Smørgås? Nej, det er det ikke. Det er en croissant. Jamen. Tak. croissant. Jeg spurgte for en smørgås, og hun forstår mig ikke. Jeg var god at have en sandwich eller smørgås. Hun tror mig en croissant. Hvad laver hun? Jeg vil lave, hun taler dansk, og du kan ikke forstå det. Nu skal jeg lære dansk. Danish language has always been impossible to understand for most Scandinavians. But the recent years, it has been impossible to understand for us in Denmark too. So for me, the Danish language has collapsed into meaningless guttural sounds. For example, the other day, I had a problem with my bicycle, I had a flat tire. I had to go into a traditional Danish ice cream store. And when I came in, I didn't even remember the Danish word for hello. Good. I didn't understand anything of him, so I just repeated what he said. Gud, skal det? Jeg skal se, lille solskinner og lille skønner. Skulle jeg have en slagskab for en lille cykelgruppe? Skal? Slag for en lille cykelgruppe. Cykelgruppe! Ja. Sugelcola. I didn't know what the fuck sugar-cola was. I just gave him some tape rest. Sugelcola. Uflales. Here's some camombeles. I don't know what it gave me, but it was wrong. So then I just had to take a wild shot, and I said the word Cameloso. Jeg skulle have en Cameloso. Cameloso. I didn't know what Cameloso was. In general, I must say, it's not easy to run an ice cream store when nobody knows what things are called. Så, det er et problem, Cameloso. Spis, Nico. Flimser du? Cameloso. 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 He gave me a file, but then I had no choice. I just had to take it. Then I got a bit desperate, and I really tried to reach through to him, but he just became afraid of me. Vi forstår hinanden ikke. You work as a milkman? Yes, I sell and deliver milk, yes.
Skal det være som Mækkedag? Mækkedag? Aha. Tak, så kan I takke 1000. Stort, tusind tak. Det skal gå, det skal gå, det skal gå, det skal gå. Eisenkrammeren has been claiming that you fooled him into order 1,000 liters of your milk. Yeah, maybe. And so fucking what? I admit I make a fortune out of this communication problem. But I mean, who's to blame? Who's to blame? I need money. I have 3 cows to feed. Og du skal den kammer, du skal anklage med for tilbage, når du skal til glasses. What did you just say there? Now you just ordered 1,000 liter milk. I knew the file costed 86 crowns, but the Danish number system is very complicated, so I just said something. Her er katten, præsten. Fjerten frugt. Og halve euro. Yeah. He said the price, but I had no idea what the number is at. I just held out the clump of money. 50 låse. Yeah. Das ist ein Flächenfeld. Auf Eisen, ja? Hvor langt er det? Hvor langt er det? If nothing is done, the Danish society will collapse. It's not a question of if, it's a question of when. We need help. Please help us. I want to direct an appeal to the United Nations and the international community. Please help us. We need help now. With us. No, we don't need any help. Of course, this is going all just so fine. The whole communication. Leave us alone, please. Let's handle it ourselves.